Glædelig påske. Håber du har det godt og passer godt på dig. Jeg vil bare lige sige, at alt det crap, rigtig, rigtig mange mennesker, der kalder sig eksperter herinde på Instagram og Facebook og YouTube, lukker ud af crap. Så jeg vil bare gerne sige, at der er rigtig, rigtig mange crap-hoveder. Vil du høre nogle af de her falske crap-statements? Du kan ikke ændre adfærd. Åh, kæft, en gang lort. Du kan ændre din adfærd lige nu, især hvis du har nok motivation til at ændre din adfærd. Du både kan ændre adfærd, hvis du vil ændre adfærd. Ja, den håber jeg sagde rigtigt. Du kan ændre adfærd, hvis du vil, og hvis du har momentum nok, altså grunden nok til at ændre din adfærd. Så kan du også, så er der også sådan noget crap, løgn, som med, at du som kvinde bliver mere feminin, jo mere du gør dig feminin, med hår, negle, tøj, make-up, crap-løgn. Det er den største, fedeste løgn, der også findes. Vi bliver ikke mere feminine af at gøre alt det der, eller læbestift på. Vi bliver feminine i vores indre væren. Jeg har set rigtig, rigtig, rigtig mange kvinder, som virkelig har lavet noget med negle og en læbestift, og måske de også har fået ny barm, eller større barm, masser af make-up og langt flot hår. Men det er ikke vores udseende, der gør os feminin. Det kan du se på nogle af mine tidligere billeder fra dengang, jeg var bokser og yngre, da jeg var soldat og alt muligt andet. Det er det herinde, der gør os feminin. Og at vi tør at erkende, at du og jeg som kvinde er uperfekt. Vi er ufuldendt. Vi tør favne og erkende vores svære følelser og vores utryghed og usikkerhed og alt det, vi er med. Hvorimod, hvis vi er meget mere maskuline, så er vi meget, vi skal bevise, hey, mig, der har haft det sorte bælte i at overperforme. Så er der også nogen, der siger, at du kan kun få en masse opmærksomhed inde på Instagram, hvis du slår den her algoritme. Hold kæft, ej, piger, godt at se dig. Hold kæft en gang. Bullshit. Det passer ikke, og du kan også godt, der er også masser, nej, det passer ikke. Fordi der er altid en vej, og mange af os, vi slår os på, at du skal snyde algoritmen, og du skal poste en masse, du skal gøre det og det og det. Det er heller ikke helt sandt. Der er også rigtig, rigtig mange ude på nettet, der siger, at skal du tabe dig, må du ikke spise frugt. Og det er også en løgn. Fordi hvad tror du, din krop hellere vil have? Light-produkter, som ikke tilfører din krop nogle kalorier, eller om den vil have frugt. Light kalorier gør det, at de går ind, og der er så meget kemi i light produkter, at de sætter sig i din lever, og du kan ikke komme af med dem igen. Det vil sige, at du har ikke en lever, der optimalt kan rense og filtrere din krop, hvorimod kroppen siger, naturligt sukker, når det kommer til frugt, som også fungerer som et rensningsfilter. Frugt indeholder sådan nogle hår, hvad skal vi kalde dem, der vejer ligesom siv. Og de renser og filtrerer vores indre. Så kan man sige, at sukker er stadigvæk en kalorie i sig selv, altså frugt. Sukker er en kalorie i sig selv, men hvis nu vi som mig er holistisk orienteret, så ved vi også, at både at frugt gør os frugtbare, men det levende gør os også. Og så kan vi godt måske tænke over, på hvilke tidspunkter døgnet spiser vi frugt, for hvis vi spiser det for sent, kan vi heller ikke nå at forarbejde og processere det til næste dag. Fordi ekstra kalorier i løbet af natten kan kroppen ikke komme af med, og det sætter sig så på vores fedtdepoter. Hvad har jeg ellers af løgnhistorier? Eller ikke jeg, men hvad er der af løgnhistorier på nettet? Der er rigtig, rigtig mange. Og jeg vil bare sige, at du skal love mig, at du ikke stoler på, at alt hvad folk siger på nettet passer. For alle kan ændre adfærd. Der er heller ikke noget, der er stationært, som at dig, der siger, du har ADHD, at så er det sådan, det er til din dages ende, også med din udbrændthed eller kroniske smerter. Der er intet, der er stationært end for den person, der har lukket ned og har bundet sig fast til og har slugt den virkelighed. For jeg har haft troet engang, at jeg havde Asperger, men det var de sidste rester af min posttraumatiske stressadfærd. Og jeg har også lavet en video, der ligger inde på YouTube, der hedder, har du ADHD eller har du PTSD? Og symptomerne er nok nøjagtigt det samme. Så du må ikke tro på, at alt, hvad alle siger, er sandt. Fordi når der sidder også kvinder, jo, den her, det er en løgnhistorie.
at alle de her mange, mange adfærdssymptomer, som kvinder lister op på nettet, er ADHD-adfærd, det er løgn, det er ikke sandt. Meget af det, de lister op, er traumesymptomer. Det er symptomer på, at deres indre er fuld af traumer, uforløste svigt, overgreb og misbrug. Og hvordan viser de sig så? Det gør de i dem, man ikke kan koncentrere sig og holde sit fokus. Det gør, at man nemt er grødlabil, og man tager alle indtryk ind. Også det, at man ikke kan tåle for mange lyde og for mange dufte, at man har svært ved at begå sig ude i sociale sammenhænge, at man har tankemylder. Det er ikke bare ADHD-symptomer. Det er den adfærd, der følger med, når man bærer store, dybe traumer, som også jeg har haft. Jeg har haft en rygsæk, der var fuld af traumer. Og så kan det godt være, at det siges, at selvom vi har stress... Nej, jeg skal lige omformulere den. Det siges, at når vi har stress, kan vi ikke tabe os. Og det kan vi godt, fordi jeg har haft tabt mig, dengang jeg havde både kroniske smerter, men også posttraumatisk stress. Det kan sagtens lade sig give sig. Så der er aldrig sådan rigtig nogen regler uden undtagelsen. Men den allersidste ting, jeg vil sige, det er, lad være at tro på, at alt det crap, som såkaldte eksperter lukker ud, at det passer. Du skal bare tænke dig positivt til tingene, så får du et godt liv. Du skal bare være taknemmelig, så løser det alle dine problemer. To gange fuckfinger, for det passer ikke. Du skal bare være dit bedste selv over for andre mennesker, så får du også andres bedste selv tilbage. Sikke en gang crap, hvis vi i forvejen selv går, du og jeg, og er en dørmåtte for andres bullshit. Hvem var det, der sendte et sødt hjerte? Var det dig, Kira? Ja, Kia. Undskyld, Kia. Der er så meget crap på nettet, og jeg er også træt af alle de, især kvinder, der skriver, hvis ikke du gør det her, så kommer du ikke til at tjene penge. Ud med den. Hvis ikke du gør det her, så kommer du ikke til at tabe dig. Og så er der en ting, vi skal have gjort op med. Jeg kalder det kvindehysteri, men det er ikke ment på en nedladende måde. Hvis du og jeg som kvinde er sammen, så kan vi nemt komme til at sige, jamen det er også rigtigt, og ham der var en prut, og det der også, og genkender du også det? Jamen det gør jeg også. Og det er lidt, at vi hopper med på hinandens vogn. Så når der er kvinder på nettet, der siger, at det her og den der ting og den der ting, og helt op til 50-70, at der er de her 50-70 indikatorer for, at man er gået i overgangsalderen. Det er hysteri. Fordi alle kan vi sige, vi kan have humørsvindinger, vi kan have ustabil blodsukker, vi kan sove dårligt. Det er ikke kun symptomerne på menopause eller perimenopause, som er forstadiet til overgangsalderen. Det er hysteri, fordi det, de i bund og grund beskriver, det er hormonelle ubalancer. Hormonelle ubalancer er rigtig, rigtig, rigtig mange ting. Og de fører blandt andet til, at det kan opleves som om, at man går i overgangsalderen. Det er også mange kvinder, der gør i alt for tidlig en alder, både på grund af kemi og fordi de har stress og udbrændthed og autoimmune sygdomme med sig. De har et hormon, en hormonbalance, som er fucked up. Men du må ikke tro på, at fordi andre kvinder skriver, at det og det og det, og det er helt op til 50-70 punkter, at du genkender nogle af dem, så er du også i overgangsalderen. No fucking way. Det er et tegn på, at du har hormonelle ubalancer. Og dem håber jeg, at du gør, hvad du kan for at komme af med. Så hvordan gør du det? Også det her i forhold til at tabe sig, hvis det er det, vi ønsker. Jeg vil anbefale, at du gør, som jeg har gjort i 22 år. Det er, at du spiser, hvad hedder det? Antiinflammatorisk. Anti betyder, at du spiser det modsatte af, af mad, der skaber inflammation, som bliver til ild i din krop, og som er stressende for kroppen. Så i 22 år, siden 2002, har jeg detoxet hver dag. Jeg har lavet anti-inflammatorisk, og det er fordi, jeg har en enorm sensitivitet. Det har jeg stadigvæk, men jeg går ikke rundt og krasser og klør og har gener på samme måde, som jeg havde engang. Og hvem er jeg så til at sidde og sige alle de her ting, jeg siger? Jeg har siden 2006, lige om lidt om 18 år, været ekspertbehandler for behandlere igennem 18 år.
Og jeg har jo den her modpol, det enormt spirituelle, dybe, fine, følsomme, kontra også det meget praktiske, jordnære og konkrete, qua det jeg også har af soldaterreserven. Det vil sige, jeg har både det feminine og det maskuline med sig. Og det gør, at jeg både kan være i hjertet, men jeg kan også bruge min fornuft. Jeg kommer ikke så meget op for hjernen, men jeg bruger også min fornuft til at sige, okay, jeg hører, hvad du siger, men det stemmer ikke, det du siger. Og det er kunsten, at vi både kan lytte til, hvad andre siger, vi kan både rumme og holde de forskellige sandheder, men også manøvrere i, at ja, jeg hører, hvad du siger, men det resonerer ikke med mig. Så lov mig, at du ikke tager alt, hvad alle de her proteksperter, selvudnævnte guruer, selvudnævnte kærlighedseksperter lukker ud af crap og gylde. Fordi du kan sagtens ændre adfærd fra dag til dag. Du kan også godt tabe dig. Ja, det er sværere at tabe os, når vi har stress. Du må ikke tro på, at alle de der 50-70 symptomer, der er indikatorer for, at du er gået overgangsalderen, er sande, fordi det handler også i bund og grund om, at du har hormonelle ubalancer. Og en hård overgangsalder er hormoner i ubalance. Og så også alle de her lorte, pseudo-spirituelle værktøjer. Pas nu på. Vi bliver ikke et bedre menneske af kun at være positive, fordi vi er også fucking nødt til at mærke de svære og hårde og tunge følelser. Fordi ellers så laver vi det, der hedder spiritual bypassing. Så glemmer vi også at føle og mærke tingene, men leger med, at vi er glade, vi har det godt, og vi sætter den falske facade op og viser verden noget, vi ikke er, mens vi har det af helvedes til herinde. Så igen, hvem er jeg til at komme og sige, pas på? Jeg har været på de sociale medier og har været med til også at skabe hele det her sociale online medieforum med online kurser og webinarer og YouTube-kanal, for jeg har været i gang siden 2008. Og hold op, hvor har jeg selv været røvforvirret. Og kan sjældent følge andre spirituelle, fordi så skaber det disresonans i mit indre med den sandhed, jeg kommer med. Samtidig er jeg også ekspertbehandler for behandlerne. Jeg er krops- og adfærdsforandringsekspert. Jeg er traume- og kropsfrigørelsesekspert. Jeg har en kæmpe erfaring. Og jeg ved også, at mange af de mennesker, der opsøger mig, spirituelle undervisere, coaches, eksperter inden for deres fag, psykoterapeuter, psykologer og også nogle gange inden for den almindelige verden, masser af sygeplejersker. Jeg ved, at det, de leverer og sælger til andre mennesker, det glemmer de at bruge på dem selv. Og det er sådan noget, jeg selv har det svært med, i det, jeg selv er det, jeg siger. Som krops- og adfærdsforandringsekspert kan jeg ændre adfærd fra dag til dag, og det ved jeg også, at du kan. Jeg håber, du fik lidt ud af den her video, og at du tager noget af det, som folk siger med et gran salt. Du tager det, du kan bruge, men du skal også vide en ting. Hverken du eller jeg får det bedre af at være på de sociale medier. Fordi der er også den her massehysteri. Og ja, men jeg kan godt genkende det der opslag, og så er der dem der, der lever et andet liv. Det er hårdt at være på de sociale medier for en dyb følsom sjæl som mig og dig. Og nogle sjæle, følsomme sjæle, kan stå så åben, at alt går direkte ind. At der mangler den her teflonpande, hvor tingene praller af. Jeg kan være i sindssygt godt humør, så går jeg ind på sociale medier og ser alle dem, som lever det der liv, som der var også noget i mig, der engang længtes efter, som ikke blev til noget. Og på den måde kan det være en selvafstraffelsesplatform, en påmindelse om det, vi ikke har og det, vi ikke er. Og det kan også godt blive sådan en selvforstærkende, jeg er i dårlig humør, men det er andres skyld. Så lov mig også, at du ikke bruger de sociale medier som en terapeutisk online platform, der både skal hele dig og rense dig og løfte dig og give dig noget. No fucking way. Lad det være det er. Et underholdnings, der var den. De sociale medier er et freaking fucking underholdningsmedie. Det er lidt ligesom Ekstrablad og BT gange lidt mere. Ligesom Reddit, som er fuld af sladder og alt muligt andet. Så lov mig, du passer godt på dig. Hej, jeg tror det er dig, Berit, der kommer online lige der. Og hej til Erik. Jeg vil løbe min vej, og så håber jeg, at du måske ser videoen forfra. Pas nu godt på dig inde på de sociale medier. Husk at tage det, for det er et underholdningsmedie, og ikke en selvhjælpsfiksen, stimulerende. Alt hvad folk siger, tager du ind
uden selektiv sans. Jeg hedder Sanne, og jeg kommer over fra hjertekriger.dk, og så ønsker jeg dig en god påske. Tak fordi du så med.